skal jo snakke lidt omkring spejlbillede af os selv, og hvordan vi ofte lever udefra og ind, i stedet for indenfra og ud. Det vi har her, det er vores sind, som er tegnet faktisk som hoved. Og så har vi vores krop hernede. Så det vil sige, at vi har sindet her. BV, det er bevidstheden, og UB er underbevidstheden. Vi lever jo, som sagt, udefra ind, det vil sige, at vi får masser af indtryk udefra. Der, hvor vi får indtryk af, det er gennem vores øjne, vores næse, vores mund, vores ører og så vores følelser. Så det vil sige, at du bliver bombarderet med ting udefra. Det er også det, vi kalder, det bevidstheden også det, vi kalder det tænkende sind. Så sker der det, at du får en idé. Lad os sige, at du får en idé om, at jeg er ikke god nok. Eller jeg er ikke stærk nok. Eller der er ingen, der kan lide mig. Eller også så får du, alle kan lide mig. Men lad os nu bare sige, at vi tager den, jeg er ikke god nok. Eller jeg er ikke elsket. I realiteten findes der kun to former for frygt. Det er, at enten er jeg ikke, frygten for ikke at være elsket, eller frygten for ikke at være god nok. Hvis man skal skære ind til benet. Men lad os tage frygten for ikke at være god nok. Det vil sige, at du får en idé, så bliver det bliver faktisk til et mål i, at jeg ikke er god nok. Det er det, du kanaliserer ned i det følelsesmæssige sind. Nede i det følelsesmæssige sind, der bliver det produceret længere ned i kroppen som en vibration. Det vil sige, du kender sikkert, hvis du siger til dig selv, at du ikke er god nok, så vibrerer du på en måde. Hvis du har fået masser af ros og egentlig finder ud af, at du er god til noget, så vibrerer du på en anden måde, ergo du smiler, du er glad indeni. Så kroppen, det er den, der vibrerer alt efter, hvad den får af signaler fra det ubevidste, det følelsesmæssige sind. Så kommer det ned i kroppen og bliver til vibrationer. Det, jeg vil lige gå herop igen, inden vi går videre herfra, det er, at herop i bevidstheden kan afvise eller acceptere. Det vil sige, at det den får ind, det kan den enten vælge at afvise, eller også kan den vælge at acceptere det. Vores underbevidsthed, det kan ikke afvise. Det kan kun acceptere. Så hvis først du har accepteret noget herop, selvom det ikke er godt for dig, kommer du til at acceptere det nede i underbevidstheden. Dit følelsesmæssige sind. Det bliver til en vibration, som vi snakkede om. Vibrationen, den bliver til en handling, også kaldet adfærd. Og hvad bliver handlingen til? Den bliver til et resultat. Det vil sige, herop, vi er ikke gode nok. Ubevidste, følelsesmæssigt sind, kommer ned til en vibration. Det er en handling. Vi reagerer, vi gør noget. Vi handler ud fra, at vi ikke er gode nok. Det får vi et resultat af. Lad os nu vende den om. Og lad os sige, jeg får en idé. Jeg tjener i dag 30.000 om måneden. Jeg vil gerne tjene 40.000 om måneden. Den idé, den bliver til en drøm, og bliver igen til et mål. Det er det, du kanaliserer ned i det følelsesmæssige sind. Du begynder at vibrere, du begynder at få den følelse i kroppen, der gør, at jeg skal hæve min månedsløn fra 30 til 40.000. Det gør igen, at du får en handling ud fra den vibration, du har der. Det handling bliver til et resultat, som bliver de 40.000. Det interessante er, når du når de 40.000, eller vi kan sige, det er, når du er god nok til et eller andet, det kan være hvad som helst, nu tager vi bare det som eksempel. Når du når det resultat, der hedder 40.000, så begynder det at have effekt på dine handlinger, der igen begynder at have effekt på din vibration, og så kører den anden vej. Så den går faktisk begge veje. Prøv lige at lukke øjnene derude. Vi tager en lille sjov øvelse. Prøv at lukke øjnene derude. Du forestiller dig, at du har din hoveddør. Hvilken farve har din hoveddør? Øjnene er lukket. Du skal bare se for dig. Sidder håndtaget til højre eller til venstre? Åbner du døren indad, eller åbner du døren udad? Nu kommer du ind i dit køkken. Du ser på dit køleskab. Og du er stadigvæk øjnene lukket. Hvilken farve har dit køleskab? Hvilken side sidder håndtaget i? Sidder det højre eller venstre? Øjnene er lukket. Nu spørger jeg dig, hvordan ser dit sind ud? Du må gerne åbne øjnene nu her. Jeg kunne forestille mig, at du nemt kunne forestille dig, fordi vi tænker i billeder, du kunne se, hvordan din dør var, håndtaget var det den ene eller den anden side, køleskabet var det ene eller anden side. Se. Du har ikke et billede på dit sind. Og derfor er det rigtig svært at se sindet.
Det jeg har prøvet at lave her, det er at lave et billede af sindet. Så det er sådan her, du skal se dit sind fremover, og kroppen er hernede. 5% er bevidsthed, 95% er det ubevidste. Det interessante er, nu har jeg skrevet, du kan ikke se det, men jeg har skrevet paradigmer her. Paradigmer er dårlige vaner og overbevisninger, vi har taget med os helt fra barnsben af. Og det er vores paradigmer, der suverænt styrer de handlinger, vi tager, de resultater, vi får. Og paradigmerne kan være rigtig svære at ændre. Det kræver, at du gør noget, der er ubevidst, bevidst. Og man plejer at sige, ændre kun 1 eller 2 paradigmer ad gangen. Jeg håber, det her det giver mening, ellers så skriv lige Q&A, hvis der er spørgsmål, eller det ikke giver mening, eller I skal have noget uddybet. Jeg prøver ligesom at komme hele vejen rundt og lige give jer sådan en teaser af det her bevidste, ubevidste. Det interessante er, at i vores bevidsthed, der kan vi ligesom, kan vi klare, alt efter hvem man spørger, 10-50 indtryk i sekundet. Lad os bare sige gennemsnit, det er 25-30 indtryk per sekund. I underbevidsthed, 11 millioner indtryk per sekund. Forskellen, 30 indtryk, 11 millioner indtryk. Underbevidstheden er som en svamp, og underbevidstheden er styret af vores paradigme, eller paradigmer. Og det er derfor, det er interessant at kigge på de der paradigmer. Hvis du vil skal ind og sige, at vi vil ændre et paradigme. Vi har været på sådan et træningsforløb her, der er gået 3 uger. Du havde allergi, du var oppustet, og du var lav på energi, og du har kørt i 2 uger nu her, og tingene er ikke væk. Så tænker du, det virker ikke, jeg kan lige så godt hoppe fra. Nu kommer der en sjov lille historie. Heroppe står der gulerod, det er så jeg kan huske det. Ved I, hvor lang tid det tager, fra man planter et frø i jorden, til der kommer en gulerod op af jorden? Det går ikke ud fra, du ved det, medmindre du er meget haveinteresseret. Jeg vidste i hvert fald ikke, indtil jeg fik det at vide. 72 dage. I 72 dage, der sker der indtil, du kan ikke se noget. Det du har sået, høster du ikke før efter 72 dage. Det vil sige, hvis du går derude og kigger efter 30 dage og tænker, det virker sgu ikke det der frø der. Jeg har vandet det hver dag, der sker ikke noget. Ergo, jeg er på detox, jeg spiser sådan her hver dag, der er gået 30 dage, der sker ikke noget, det har ikke virket, jeg stopper. Det kan være, du gør det efter 60 dage, det kan være, du gør på dag 71, dagen før, at gulerøden realiteten kommer op. Jeg håber, du kan se min pointe her, at du er nødt til, for at ændre paradigmet, er du nødt til at holde fast i den nye vane. Det vil sige, 3 uger på et detox-forløb kan rykke noget, men alt efter hvad dine skavanker er, har du måske brug for at tage 1 eller 2 ting, fødevarer, du undværer, måske i 3 måneder. Det skrev jeg til en ind i gruppen. Du skal undvære hårde hvidevarer, det vil sige sukker, mel, eller gluten, pasta, komælk. Det skal du undvære i 3 måneder. Med de udfordringer, du har med din tyktarm, så skal du have 3 måneder uden det der. Og det kan godt være for mange mennesker. Fuck, hvad skal jeg gøre? Det kan jeg ikke. Det er jo paradigmet. Det er underbevidsthed, der styrer dig. Vi er nødt til at rykke op i bevidsthed. Så derfor er det så vigtigt, at du får gjort nogle af de her ting, der ligger i underbevidstheden, gjort det bevidst, så vi kan køre den idé, de positive tanker, vi har, kanaliserer vi ned i det underbevidstheden, kanaliserer, så kroppen får en anden vibration, giver nogle andre handlinger, giver nogle andre resultater. Og igen, når jeg siger, at vi lever udefra og ind, så er det jo fordi, jeg siger, at øjne, næse, mund, ører og følelserne, det er det udefra, det er det, vi bliver bombarderet. Indtryk, du får udefra, sociale medier, BT, Ekstrabladet, LinkedIn, corona, frygt. Så det vil sige, hvis du lader dig styre af alt, hvad der sker udefra, så er det også de resultater og de handlinger, du får hernede. Derfor er du nødt til at være herre over underbevidstheden ved at arbejde med de overbevisninger, paradigmer, du har. Det er sindssygt vigtigt. På samme måde, nu snakker jeg om, hvis man ikke er god nok. Jeg snakker om det her spejlbillede. Hvis du står
foran spejlet. Der er jo rigtig mange mennesker. Tro mig, jeg har lavet den her øvelse rigtig mange gange. Hvis du står foran et spejlbillede, gå lige derop. Hvis du står foran et spejlbillede, eller stiller dig foran et spejl, og du siger til dig selv, jeg har sagt det, jeg brugte det i, jeg tror 20 år til masser af mine klienter. Hvis de er lavet på selvværd, hvis de er lavet på selvtillid for den sags skyld, stille sig foran spejlet og så sige, nu står jeg lige foran spejlet og så sige, kære spejl, eller jeg siger, kære Martin, hold kæft, hvor er du dejlig, mand. Du er smuk, du er skøn, du har økonomisk overflod, du er rask, din søn er sund og rask, du bor i den lejlighed, du gerne vil, du har det arbejde, du gerne vil, du har det sommerhus, du gerne vil have, jeg har det familie og venner, jeg har. Jeg er lykkelig for mig selv og min krop. Det var en måde, jeg kunne starte min morgen på. Tror I, det ændrer min vibration nede i kroppen? Og hvis du tænker, for det har jeg nemlig hørt fra masser gennem året, nej, det virker lidt plat, og det tror jeg sgu ikke helt på, og sådan noget. Nej, men så husk på guleroden. Det tager tid. Der sker ikke noget de første 72-71 dage. Du kan også vende den om, og så sige, stiller dig foran spejlet, og så siger, hold kæft, hvor ser du træt ud, Martin. Du er fed, og du er tyk, og du er grim. Du duer ikke til noget, der er ingen, der kan lide dig. Du kan ikke finde ud af noget. Du er ikke glad for det, du laver. Du finder aldrig en kæreste. Din søn kan ikke lide dig. Min mor og far kan ikke lide mig. Der er ingen, der kan lide mig. Hvad er det for en vibration, der får sat i kroppen? Jeg tror næsten, du kan mærke den derude. Vi skal snakke positivt til os selv. Og jeg har prøvet mange gange, jeg har ikke gjort det i 20 år i træk, givet jeg havde, vil jeg sige. Der er nogle ting, jeg gerne vil arbejde med, som jeg selv er begyndt på her for nogle måneder siden at arbejde med. Men jeg starter min morgen hver morgen, og jeg har en gul seddel på spejlet, så jeg bliver husket på. Der står ikke på sedlen, hvad jeg skal sige, fordi det skal komme fra hjertet af, fra maven af. Men der står, når jeg ser den gule seddel, så ved jeg, at jeg skal sige en masse positivt omkring mig selv, og så siger jeg det også omkring min søn. Både hvor jeg sådan rent socialt, følelsesmæssigt, økonomisk, arbejdsmæssigt, i det hele taget. For mig at se, at vi er nødt til, hvis vi skal ændre vores selvbillede, vores spejlbillede, hvis vi skal ændre vores sind, husk nu det, der kommer ind udefra, at vi kan afvise det eller acceptere det. Afvise eller acceptere det. Underbevidstheden kan kun acceptere. Det vil sige, at vi er nødt til at bruge 5 minutter om dagen, eller 10 minutter om dagen, eller 20 minutter om dagen, i flere måneder, og tro mig, så vil forandring ske. Om det så er en nakke, der driller dig, eller en gammel skade i din lænd, eller et eller andet, hvis du bruger 5-10 minutter om dagen på at arbejde med det følelsesmæssigt, du strækker ud, du laver træning, du mediterer, får det rigtigt at spise, du tænker positive tanker, du stiller dig op foran spejlet, hvad end det er, så vil du ændre dine paradigmer og igen din underbevidsthed. Det kan ikke undgås. Jeg for 11 år siden, tror jeg, 11-12 år siden, mere 12-13 år siden, der havde jeg 100 dage på et udrensningsforløb, hvor jeg kun spiste nogle bestemte stykker frugt i 40 dage, og så havde jeg tilbagespisning på 60 dage, som var meget mere hardcore end det detox-forløb, vi er igennem her. Men maden var i realiteten bare en måde at mærke mig selv endnu mere på. Fordi det i realiteten drejede sig om, det er, at jeg så ikke fjernsyn, jeg hørte ikke radio, jeg læste ikke aviser, jeg læste ikke blade. Men 100 dage uden at blive bombarderet med indtryk. Og det jeg så gjorde i stedet for, det var, at jeg læste selvhjælpsbøger. Jeg læste bøger om åndedræt. Jeg læste bøger om, hvordan jeg kunne blive økonomisk uafhængig. Jeg læste bøger omkring det følelsesmæssige liv. Jeg læste bøger omkring kropsterapi. You name it. Men jeg læste 30, 50, 60 sider hver dag i 100 dage. Og jeg er ikke en, der læser særlig mange bøger. Jeg læste jo faktisk på de 100 dage, læste jeg flere bøger, end jeg havde læst stort set hele mit liv på det daværende tidspunkt. Men det vigtigste var, at jeg begyndte at blive connected med at leve indefra og ud. Og det er det, der gør den store forskel i forhold til, hvordan dit mindset er, hvordan dit selvbillede er. Jeg havde også lavet en lille teaser omkring, jeg vil snakke lidt omkring selvtillid og selvværd. Det har jeg sådan ubevidst været inde på her. Men der er ofte mange mennesker, der faktisk ikke ved, hvad forskellen er på selvværd og selvtillid. Selvtillid, det er, hvis du er god til noget. Lad os sige, du er god til at spille fodbold. Du kan være, tro mig, jeg har behandlet masser af professionelle sportsfolk, som er rigtig gode til fodbold, håndbold, ishockey, men er lav på selvværd. Og selvværd, det er, fordi de ikke føler, at de er gode nok som menneske.
De føler, at de ikke kan slå til som menneske. De føler, at folk omkring dem ikke kan lide dem. Det er omkring selvværd. Så selvtilliden er én ting, vi booster. Nu kommer vi til at booste, når vi arbejder med den her model. Men vi kommer i allerhøjeste grad også til at booste vores selvværd. Så derfor, det er 2 vidt forskellige ting, men de kan være connected. Der er masser af mennesker, som er høj på selvtillid og lav på selvværd. Men der er ikke lige så mange mennesker, som er høj på selvværd og lav på selvtillid. De er sådan ofte, de ligger ikke, modpoler ligger ikke så langt fra hinanden, de ligger lidt tættere, men hvis selvtillid ligger her, så kan selvværd sagtens ligge hernede. Især hvis der er en ting, man er rigtig god til, og det vil man jo ofte være, hvis man er professionel sportsmand eller kvinde for den sags skyld. Lige meget, hvilket et selvbillede du har på dig selv, lige meget hvor meget eller hvor lidt selvkærlighed du har, så tro mig, hvis du bruger 30 sekunder hver morgen foran spejlet og taler positive gloser til dig selv, så vil der ikke gå mere end 5 til 7 dage, så kan du mærke, at du siger det med en større entusiasme. Du siger det med meget mere liv i stemmen. Du begynder faktisk lige pludselig at tro på det. Og efter 30 dage, så har du ændret din vibration. Når vi ændrer vibrationen, hvad sker der så? Så ændrer vi vores handlinger, så ændrer vi vores resultater. Det er virkelig åndssvagt, jeg siger det der igen og igen, men jeg plejer at sige, repetition is the mother of all skills. Vi er nødt til at repetere igen og igen og igen. Hvorfor det? Hvis vi skal have en chance for at ændre vores paradigme, så er vi nødt til at repetere igen og igen. Og tro mig, jeg har haft mange paradigmer. Jeg arbejder med dem løbende. Jeg prøver at ændre 1-2 ting ad gangen. Og jeg har bare taget en beslutning om, for et par måneder siden, 3 måneder siden tror jeg, at nu vil jeg bruge en halv time om dagen på selvkærlighed. Og det kan være, at jeg læser de rigtige bøger. Der er en bog, eller flere bøger, jeg har sådan 3-4 bøger, jeg læser i, og ofte så læser jeg de samme 10 sider 3-4 gange. Så hvorfor fanden gør du det? Lige det sjove er, når vi læser det samme en gang til, så tro mig, du har fået en større bevidsthed om det, du læser, det vil sige, at du lige pludselig se nogle andre nuancer af det, du læser. Nu har vi den her, Lotte Pårup, som jeg lavede et interview med, omkring åndedræt, som er super, super dygtig. Jeg har en åndedrætsterapeutuddannelse også, som har lavet den her fætter her, så nu lå den lige herovre. Den er jeg i gang med at læse. Jeg tror, jeg skal læse den over det næste halve år, i hvert fald 5 gange. Fordi så er jeg sikker på, så sikker jeg nu kan være på, at jeg begynder at forstå det. Der er masser af mennesker, hvis det er en novelle eller en roman, du læser, læs den en gang, bum, ud til siden med den. Men hvis det er noget, du skal forstå, så giver det altså sindssygt god mening at læse det igen og igen og igen. I stedet for at du bare siger, nu har jeg læst 12 selvhjælpsbøger, jeg ved en masse om åndedræt, jeg ved noget omkring følelser, jeg ved noget omkring plantemedicin, hold hvor jeg er klog. Jamen kan du fortælle det videre? Kan du formidle det? Det er jo der, vi ofte siger, hvis vi kan formidle det, har vi forstået det. Hvis ikke vi kan formidle det, så er det lige meget. Nu skal jeg selv holde et nyt foredrag på fredag for 200 revisorer omkring åndedrættet. Jeg har brugt åndedrættet i 20-25 år. Men der er forskel på at bruge det, når jeg laver retreats, når jeg laver behandlinger, når jeg laver træning, hvad ved jeg. Men der skal stå i 3 kvarter og kun at snakke om åndedrættet. Det er jo noget, hvor jeg kommer der lige et paradigme her. For mig et gammelt paradigme. Okay, 200 revisorer. Hvordan fanden skal jeg klare det? Ergo, jeg læser lige op. Jeg læser lige nogle bøger, jeg får lige repeteret nogle ting. Så i stedet for at læse 50 sider i en bog, så læser jeg 10 sider den samme igen og igen. Så jeg lige, okay, det er de øvelser, jeg skal lave. Ergo, jeg får ændret min vibration her, så når jeg går ind til det forbar, så er det godt, at jeg har lidt tynd mave, men det har jeg ikke, når det er i gang. Fordi jeg har nogle ting til at hjælpe mig, jeg har nogle slides, jeg har nogle øvelser. Jeg husker mit første foredrag på engelsk, det var i Shanghai for det danske handelskamp. Og jeg landede 3:30 om eftermiddagen lokal tid. Og 7 til 9 skulle jeg holde et 2 timers foredrag for 60 mennesker fra forskellige lande på engelsk. Der var jeg sindssygt nervøs, men jeg opsøgte en coach, hvor jeg holdt foredraget på engelsk flere gange. Han coachede mig i det, og det kan virkelig åndssvagt at stå og holde foredrag for én person. Men det gjorde jo, at når jeg lige pludselig stod og skulle holde foredraget, så havde jeg ændret noget i de her paradigmer. For tro mig, jeg var rigtig dårlig i skolen, og ekstremt dårlig til sprog. Jeg havde ikke tysk, fordi jeg var så dårlig til engelsk. Så jeg har masser af paradigmer om, at jeg ikke er særlig god til sprog. Så det at holde sit første foredrag på engelsk for små 10 år siden i Shanghai, det var noget, der kunne give grønne grise i maven.
Men jeg kan jo se, vi havde ikke den her formel her med de her paradigmer, og det bevidste og det ubevidste, og det realiteten var indtryk. Det var jo en lærer, der havde sagt til mig, du er ikke god nok, du er ikke god nok, du er ikke god nok. Nu er der heldigvis en anden måde, man underviser på i dag. Men det havde gjort noget med mit paradigme. Den tog jeg selv action på ved hjælp af en coach. Hvis ikke vi tager fat i det, så gør vi ligesom 99% af alle mennesker, de sidder bag bussen og lader chaufføren køre. Hvis vi begynder at arbejde med de her ting her, så er det dig, der tager herre over, at det er dig, der kører bussen. Det virker, hvis du integrerer det hver dag. Nu siger jeg det igen. Repetition is the mother of all skills. Kan I have en rigtig god aften derude, eller morgen, formiddag, eftermiddag, alt efter, hvornår weekend, hvornår du ser det her. Ha' det godt, og tak for i aften.